Yes, så er det mig igen. Jeg kan dog nok nå at stoppe kameraet og upload, inden der kommer nogle flere dårlige nyheder. Der er også nogle andre dårlige nyheder med, at europæiske centralbanker hævede renten med 0,5%. Så må lad os tage en dårlig nyhed ind ad gangen. Vores statsminister, Mette Frederiksen, hun er simpelthen så fræk. Der er et stort kommunalt topmøde nu. Kommunernes landsforening har et stort topmøde nu, og mange kommuners, danske kommuners økonomi, de er så presset, de bliver allerede nødt til at genåbne deres budgetter her for 2023, her midt i marts måned, for at finde yderligere besparelser. De er presset på grund af en høj inflation og prisstigninger på alle mulige, og høje lønninger og energipriser. Og jeg synes, det er frækt, at en statsminister, som nu hedder Mette Frederiksen der, stiller sig op og vil hjælpe og tage pengene fra kommunerne, altså fræk. Ja, I vil godt hjælpe kommunerne med at spare, når det nu ikke, det er jo ikke, de ikke har brug for at spare. Kommunerne har brug for at få nogle flere penge, så de kan få deres budgetter holdt sammen, så de ikke skal ud og lukke folkeskoler og fyre mere personale og fyre mere pædagoger og lærere. Så der mangler allerede forvejen tusindvis af lærere og pædagoger. Nej, Mette Frederiksen der fra Socialdemokratiet. Det parti, jeg var medlem af og stemt på 20 år, så jeg har i hvert fald været stemt socialdemokratisk 20 år. Også medlem af Socialdemokratiet en masse år og sådan noget. Så der er jeg nu ikke mere, fordi jeg gider ikke være med til det. Det er ikke det socialdemokrati, som jeg huskede dengang i 1980'erne og 90'erne. Det er jo et helt andet parti. Vi er 2023. Nej, det er jo ikke et parti, som arbejder for de fattige og arbejder for at få flere boliger til fattige, med at bygge flere almennyttige boliger og hæve satser for kontanthjælp og førtidspensioner, folkepension og sådan noget. Det er tværtimod jo, de går nærmest på god modsat retning jo. De gider ikke at gøre noget for de unge, og de gider ikke at hæve de unges SU, de gider ikke engang inflationssikre deres penge. Selv vi har nærmest inflation nærmest på 10% om året, jamen så bliver sådan en folkepension bliver kun reguleret med 1% om året og sådan noget. Og kontanthjælp, så de bliver jo kvalt af alle de mennesker, som er henvist til at leve af kontanthjælp og førtidspension og folkepension. Og SU og sådan noget, de vil blive kvalt af økonomisk stille og roligt, som tiden går med sådan en kæmpe høj inflation, jo. Men der er en masse regler for kommunerne. Kommunerne kan ikke bare køre med underskud, så de bliver så nødt til at få deres udgifter og indkomster til at afbestemme på en eller anden måde. Så de kan ikke bare sige, om det så synes det er synd, at det skal spare på ældreområdet. Nu fortsætter vi bare med den ældrepleje, vi godt vil have og sådan noget, og så laver vi underskud 200 millioner om året eller sådan noget. Det må kommunerne altså ikke gøre, så de er tvunget til at skære ned på ældrepleje. Det er jo skåret, så bare nedskåret 10 gange, de har jo sparet jo. Til sidst er der jo ikke noget tilbage. De kan jo heller ikke sætte 40-50 elever ind i klasserne i folkeskolen. De kan jo heller ikke have børnehave med 100 børn med én pædagog eller sådan noget. Altså der kommer til en grænse, kan man altså ikke spare mere til sidst jo. Der skal altså også være noget personale tilbage på rådhusene. Der skal være noget personale i administrationen. Der skal også være nogle sagsplaner. Der skal også være nogle mennesker, når folk ringer os nu til kommunen. Der skal sidde nogen bag telefonerne også. Så det kan jo ikke skære så meget ned, fordi så bliver der mere og mere ventelister. Folk bliver mere utilfredse, fordi de kan ikke komme igennem, og de kan ikke få hjælp og sådan noget. Nej, jeg synes, det er frækt, at stille sig op og tale til den der kommunens landsforening og stå og bare tilbyde. Hun er så storsindet, hun tilbyder hendes hjælp med at tage penge fra dem. Hun tilbyder den der SVM-regering, de vil have, at de åbenbart skal spare 3 milliarder på kommunens administration frem til 2030. Det er altså lige går, har samme regering har lige foræret 7.000 millioner væk. De har foræret over dobbelt så mange penge væk til Ukraine, kvit og frit, et fremmed land, der ligger langt væk.
vil de give 5 milliarder mere til våben og ammunition og sådan noget. Det er jo så kun penge i år. Det er så oven i andre 5 milliarder, der er givet væk. Så regeringen er jo klar nok til at give 12 millioner kroner til et fremmed land. Bare overføre 12 milliarder ind på et fremmed lands bankkonto. I den ukrainske nationalbank. Jeg tror, de overfører, ved ikke, hvor de overfører fra. Om de gør det fra økonomiministeriet, de overfører til den ukrainske nationalbank. De har sådan en SWIFT-konto, så overfører de lige hundredvis af millioner af vores skattekroner. Så. Men jeg synes, den regering hellere skulle finde nogen, lave en fond. De kunne lave sådan en kommunefond. Kommunefonden med 10 milliarder, i stedet for at lave Ukrainefondet, hvor de bare giver 100 milliarder væk i løbet af nogle år, jo. Så kunne de så lave en fond, kommunefond, hvor kommunerne kan trække en kassekredit til kommunerne, så de kan undgå at gå ud og lukke folkeskoler og lukke institutioner og sådan noget. Jeg tror, det var Slagelse kommunen skulle nærmest spare 1 milliard kroner. Altså, man kan ikke gå ud og spare 100 millioner, sådan et trecifret millionbeløb, ved at bare fyre en enkelt lærer eller en enkelt hjemmepleje. Så altså, det er så hele folkeskoler, der skal lukkes. Det er så hele plejehjem, der skal nedlægges. Man kan ikke begynde at nedlægge plejehjem, når der mangler plejehjemspladser i forvejen, jo. Så det er jo så fuldkommen uansvarligt, men de er jo så tvunget til at gøre det, fordi de må ikke køre med underskud. Men de kan så også nægte, jeg ved ikke om kommuner vil nægte, om det vil vi simpelthen ikke. Vi vil simpelthen ikke lukke vores folkeskoler. Vi vil ikke lukke vores, vi vil ikke lukke vores plejehjem. Vi vil ikke have vores ældre nærmest skal ligge hjemme i deres egen lejlighed og syge og dårlig. Så enten så må kommunerne jo gøre oprør imod regeringen og sige, at det vil vi simpelthen ikke. Så må de så bare hæve, jeg ved ikke, man kan jo ikke sætte en kommune i fængsel. Man kan ikke sætte et byråd i fængsel og sådan noget. Så det kunne man også bare gøre. Man kunne så bare sige, at I kan jo så hoppe og danse. I kan råbe og skrive og lyste derinde på Christiansborg. Men i vores kommune vil jeg altså gerne have, at vores ældre kommer i bad 2-3 gange om ugen. Og der bliver gjort rent. Og vi vil også gerne have, at vores børn har nogle ordentlige forhold. Vi har nogle folkebiblioteker og sådan noget. Så må de altså råbe og skrive, hvad de har lyst til at gøre derinde på Christiansborg. Så det skulle de måske tage at gøre med. Problemet er, at de er jo så mange af de kommuner, de er jo så medlemmer af alle de der politiske partier, det er jo så styret. Altså Socialdemokratiet sidder jo af mange af de der kommunalbestyrelser. Og Venstre og alle de her forskellige politiske partier. Fordi de fleste kommuner er jo så, de er jo så ledet politisk, jo. De er jo så ledet et politisk af et byråd, jo. Så, men det er i hvert fald meget arrogant at bare stille sig op. Kommuner, der står over for kæmpe besparelser. De står over og skal lave meget svære besparelser med at nedlægge skoler og plejehjem og sådan noget. Og så det den hjælp, de får af deres statsminister, jamen det er jo hun hjælp med at spare. Hun vil ikke hjælpe med nogle penge, nej. Vil de hjælpe med en fond, kommunalfond? Nej, der kommer ikke nogen kommunefond, der kommer ikke nogen penge. Den eneste hjælp, det var, det er hjælpen til at ødelægge kommunernes økonomi endnu mere. Så det er en rigtig dårlig politik, at den hjælp, de kan yde økonomisk presset kommuner, det er simpelthen at hjælpe dem med at ødelægge deres økonomi endnu mere. Så det er i hvert fald ikke nogen som helst hjælp. Så jeg synes, at kommunerne skulle sige nej tak til tilbud. Jeg er også træt nu. Jeg har lavet video hele dagen og været video mange dage. Så jeg vil stoppe den her video. Jeg går i seng og læse om computerprocesser her.